Åh, det kan jeg godt se. Nu er der ikke nogen undskyldninger. Ej, hvor er det vildt. Kosten skal holdes knivskarpt, og så skal han træne 2 timer hver dag. Og så er der alt det løse ved siden af. Alle småbevægelserne i dagligdagen. Dem skal han også med. Ellers, ja, så når han det ikke. Fuck, man. Det synes jeg fandme er fedt. Nu er der ingen undskyldninger. De er væk. Det må jeg nok sige. Lære kondicykel. Alt det her fine udstyr, cykel, sko, håndvægte. Ja. Det jeg skal have for det. Altså, der er ikke plads til det her, men jeg skal låne din lille sofa, til vi er færdige. Det ville være dumt af mig at ikke at sige ja til det. Så jeg må undvære min sofa i resten af tiden. Det kan jeg godt regne ud. Det er en super mulighed for at sidde og se noget tv og bruge sine ben samtidig. Altså, i stedet for at sidde i sofaen, altså. Selvfølgelig skal jeg da sige ja til det, hvis jeg får det tilbud. Altså, og så den sofa, fuck den, altså. Det overlever jeg nok.